Hej Stenborg, velkommen til Zone Sisters YouTube-kanal. Lad os se, hvad kortene og universet har at sige til dig i øjeblikket. Det er allerede hyler her for det ene øre. Det kan være, at der er nogen, der virkelig, virkelig gerne vil i kontakt med dig. Så lad os se, og lad os være åbne over for det. Banke også på ovenfra. Sol, måne, ascendant, Venus og North Node personer kan kigge med her. Jeg får jo jer alle sammen ind, jeres energifelter, jer der vælger at bruge jeres tid her, kan jeg ligesom få lov til at trække ind og læse. Jeg kan sågar læse en crosswatcher, som egentlig overhovedet ikke har noget synderligt stenbuk i sit eget horoskop, men bare fordi, at personen lige klikker her ind på watch this, så kan jeg faktisk komme til også at læse den person. Fortid, nu til fremtid eksisterer ikke. Du kan være alle mulige steder henne på tidslinjen. Så tag, hvad der resonerer. Måske er det noget, der lige er sket. Måske er det sket for 1000 år siden. Måske, men så er det stadigvæk vigtigt at få snakket om. Og måske er det noget, der kommer til at ske i fremtiden. Tjek eventuelt de andre placeringer i de andre videoer. Men lad os se. Stenbukken, hej. Velkommen til. Der er allerede noget der. Der er sådan en eller anden form for dynd, eller et bundlag, eller et eller andet, vi lige skal kigge på. Der er en, der går og er romantisk i øjeblikket. Stenbuk, undskyld, hvis jeg kaldte dig tyr lige før, men du er i hvert fald i et romantisk sted. Romantisk sindelag. Du gør dig tanker omkring romantik. Du har hatten i hånden. Du har shapet din stil lidt op. Muligvis har du inviteret nogen på picnic. Muligvis drømmer du om at komme på picnic. Du er på en eller anden måde prinsen på den hvide hest, og så de her blomster her. Det er meget sødt, fordi jeg får en eller anden fornemmelse af, at du er helt tanketom egentlig. Muligvis ved du slet ikke, hvad det er, jeg snakker om. Muligvis har du overhovedet ikke nogen i kikkerten. Altså det er som om, at der er lidt sådan død i øjnene. Men det er hjertet, Stenbuk. Det er hjertet. Der er en eller anden calling in-proces i gang lige nu. Du er i hvert fald måske lige sådan vågnet op til at være modtagelig på en ny måde. Du tager det stille og roligt. Du har ikke travlt. Du har ikke travlt. Det er stadigvæk sådan lidt ungt og uskyldigt. Du går barefodet. Du mærker ligesom den jord, du går på. Det er jo dig selv her et jordtegn. Det kan også være et andet jordtegn, du ligesom kigger på. Det er i hvert fald på en eller anden måde en følelse af at være ret meget til stede i sin krop og i sine omgivelser. Og så den her følelse af at være sådan rimelig well off, altså at have sådan en god blanding imellem pleasures og responsibilities på en eller anden måde. Muligvis en transition. Au for pokker, ja, au. Du er meget opmærksom på noget, der har gjort afsindigt vanvittigt ondt. En konflikt. Et brud. Et træsidigt forhold. I hvert fald en eller anden form for hjertesmerte, et kærlighedsforhold, som gik galt, noget, som du muligvis har lært noget af. Det har i hvert fald gjort rigtig ondt. Tre kopper. Du er muligvis der, hvor du har lyst til at starte på ny med personen. Muligvis har I børn sammen. Det kan også være, at du er meget opmærksom på i dit ubevidste sådan... Hvad der gør dig glad, hvad der gør dig tryg, tillidsfuld, hvor du føler dig hjemme. Det er jo også en tid lige nu her, hvor videoen er optaget på vej altså ind i august. Hvor at man snakker og føler og tænker en hel masse astrologisk set om krebsens element, altså familie, hjem. Så sådan nogle ting er også oppe at vende.
Sid afventende og åben over for fremtiden. Du har været lidt nærig med din energi. I fortiden. Du har været sådan lidt hemmelighedsfuld, lidt tilbageholdt. Ikke rigtig været ude og dele dig selv særlig meget med andre. Du har sådan brugt en masse tid på noget selvreflektion på dine egne ressourcer. Og det ser ud som om, at du i fremtiden kommer til at forlade noget helt. Noget etableret, noget fast, noget ordnet. Det her er en, der sidder udenfor den lukkede kirkedør. Altså det pæne, det borgerlige, måske Stenbuk. Forlader du? Går alene? Muligvis altså gennemgår du virkelig en sorgperiode, altså fordi du... at det er den proces, du er i lige nu, simpelthen. Stille og roligt. Ikke noget drama. Bare en handling, for jeg ved. Ja, du er totalt on guard. Du er ikke sådan lige at bide skære med i øjeblikket. Du har forladt noget. Du har lukket ned for noget. Du har meget klart set et eller andet, der ikke fungerede. Tre. Som du trækker dig fra, og det er pinsomt, det smadrer ærgerligt, det gør ondt, og du, men du er sådan, du står op for dig selv her. Du kender dit værd, du puster lige lidt ud, du har muligvis allerede taget den her voldsomme snak. Din omgivelse derimod er Page of Cups, lidt umodne i deres følelser, meget drømmende, nærmest lidt sådan fantaster. Altså, fordi siger jeg, fordi at der er sådan en gris med vinger, det her med at ville se det, før at det sker. Muligvis sådan lidt detached. Ikke sådan super meget til stede i nuet. I hvert fald ikke i det fysiske, reelle nu. Jo, i deres følelser. Der er i hvert fald et eller andet, der kalder her. Men lige, måske lidt mere umoden end dig. Det er kærlighed. Det er måske bare en lidt umoden kærlighed. Sådan oplever du dine omgivelser. Håb og frygt er jo The Empress. Du kigger kærligt ned på den her type. I virkeligheden kærligt ned på hele dem alle sammen, skulle jeg til at sige. Altså den her modtagelige moderlighed. Kejserinden, altså den højeste kvindelige energi, der findes i tarotten. Det er en samlet foranstaltning af alle kulørerne, kan man sige. Det er en super ekstrem kreativ kraft. Det er derfra, hvor alt kreativt opstår. Det moder jord, det er åbenheden, det er modtageligheden over for universets strømninger. Du kommer til at få en eller anden fuldstændig epifani, altså en total super opvågning her i den nærmeste fremtid. Ja, som kan få dig ud af denne her tilstand, af sådan en stillstand, som du føler, at du har været i. Det er som om, at du vil blive vist nogle tegn, der er nogle ting, der vil falde på plads. Muligvis fordi du vælger at trække dig og få lappet dit hjerte og være sådan der helt færdig. Tag det stille og roligt. Åbne stille og roligt for at være modtagelig. Der er intet... her er der lidt ilde elementer, men altså det, jeg egentlig ville sige, var, du er ikke ude at game på en eller anden måde. Du lukker skodderne i. Forlader etablissementet. Altså tager dit tøj, det gode tøj, går du ligeglad med. Altså hvad du spilder ved det, hvad du taber ved det. Du har set dig selv i øjnene. Og ved egentlig, hvad du vil have. Så finder du på en eller anden måde tryghed.
og søsterskab i dig selv, eller muligvis har du nogle enkelte få rigtig gode venner eller veninder, som ligesom får dig med ud under stjernehimlen. Altså at finde ud af, at gud, oh my god, jeg kan godt være helt romantisk bare med mig selv. De andre er ikke sådan steady. Håber, det giver mening. Lad os se, om universet har et enkelt godt råd eller et tema, vi lige kan putte på i stenbukken her. Exactly. Choose your battles. Ikke? Du lader den flyve og fare, det er 100%. Tak for læring. Et eller andet, som du forlader. En konflikt, et træsidigt forhold. Noget, der ikke opfyldte dig. Det er fugle. Ja, du tager skridtet. Der er noget helt nyt på vej her. Jeg er ved at gå over i den extended. Det er ligesom om, at du har ascenderet, at du står på et helt andet plan nu. Altså, det er en helt ny begyndelse. Her ser det ud som om, at planet faktisk fortsætter. Normalt er det en, der træder ud over grænsen, men her ser det ud som om, at du fortsætter bare derudad. Du svæver nærmest hen over jorden, som om at der er blevet givet dig en ny plade at gå på. Det er den rene nye begyndelse, det er en dyb, indre, ekstrem tillid til universet, at universet nok skal komme med det, som du har brug for lige nu, altså til dig. Det, der tilkommer dig, kommer til dig. Det er den indsigt, som The Emperor, Empress har. Og det ild, du måtte have i dit chart, det bruger du på ligesom at puste ud, og give dig selv noget plads til at puste ud. Brug det ikke til at initiere noget som helst nyt. Choose your battles, og lige nu har du valgt at kæmpe for dig selv. Se det hele lidt oppefra. Det er den samme position, det er at se det hele lidt oppe fra planet. Knight of Pentacles, hvad er det? Hvad eller hvem? Det kan også være en person, der kommer meget, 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 meget langsomt hen imod dig. Som du ikke aner en døjt omkring. Hvem eller hvad er Knight of Pentacles? Det kan det være, fordi at de her hofkort er begivenheder, stemninger eller personer. Lad os se. Of Pentacles for stenbogen. Ja. I hvert fald 100% Page of Materials. Igen et jordtegn. Her er det som om, der foregår en eller anden amorfe imellem jeres tredje øje, jeres intellekter, måske dufter I bare rigtigt, måske har I en eller anden fælles sansning kørende af den ene eller den anden art. Det er også en, som jeg får den der en rose, så jeg skyde op af den frosne jord. Det er altså en, som også har været på en eller anden måde igennem sådan et køligt brud.
som også er klar til at blomstre. Der er et eller andet omkring at være opmærksom på, hvordan folk de lugter og hvordan de gror. Der er et eller andet med det. Men noget med egentlig at vente inde i sit eget center og ligesom justere derindefra. Prøv at tjekke din North Node og se, hvor at du i virkeligheden er på vej hen. Fordi det her er totalt clean slate. Der er ikke nogen torne på denne her rose. Det er en, som også gør sig umage. Helt sikkert. Det er skørt, så ligger der det her kort med fra et andet dæk. Du bliver selvfølgelig nødt til lige at flytte. Ja, wish fulfillment. Det kan godt være, at denne her person, du møder, i virkeligheden er totally wish fulfillment. Skal vi se, hvad handlede det her hjertesmerte om? Hvad er det for noget, du er så opmærksom på? Hvad er det for et brud? Hvad er det for et tab? Hvad er det for en smerte? Hvad er det for et forhold? Sønderrevet, bare hængt der til offentlig skue og forblødt af følelsen. Negligeret, forbigået, unrequited love. Delt i 2-3 stykker. Forsøgsvis rempet sammen. Noget arbejdsrelateret. Muligvis en person, du har mødt igennem arbejdet. Muligvis en, der har mange tatoveringer. Men en virkelig selvoptaget person. En, der bare kigger kun på sin egen blomstring, sin egen produktion af sit eget the sun. Men en virkelig glad person. En lysende, glad, lykkelig person. Du så det som en counterpart. Solen er jo maskulin, Empress er feminin. Det var en, som tændte solen inde i dig også. Altså en, som boostede dig på en eller anden måde. Bare dens blotte nærvær boostede en eller anden form for resonans i dig, Steamboat. Ej, hvor sødt. Jeg ser virkelig, at Stenbukkens tegn ligner jo The Empress her. Så der er sådan virkelig en opblomstring, en vækkelse af Stenbukken i sit fuldstændig mod, renligt moderlige, omsorgsfulde, selvomsorgsfulde, spirituelle, materielle sådan abundance. Og faktisk det her med at være totally independent. Der er en eller anden idé om at have en meget rank ryg, have gået op og stedighed og gået op til bjerget, snakket med Mohammed, Gud, alle de andre, gået ned igen for at fortælle. Altså, det, du har været oppe på bjerget, du har gjort det mange gange før, du har været oppe på bjerget, du har lært lektien, du er gået igen. Altså, du er oppe på bjerget, set lyset, lært lektien, stedet kæmpet, torn apart og ned igen. Og nu er der lige denne her sådan døns periode efter døns periode, som du kommer til at gå ind i. I stor healing. Healing og ro. Altså, der er en masse indsigter, der vil vælte ned over dig og give dig en masse klarsyn lige nu her. Når du giver slip. Når du giver slip og altså virkelig forskanser dig lidt. Brug al din ild på dit eget boldværk, det jeg får at vide. Steinbock. Rigtig sejt, mega spændende oplæg. Jeg har meget høj energi lige nu. Mit hjerte begynder at dunke og brage, så nu går jeg straks i extended. Hvis du ikke følger med, så ses vi muligvis næste gang. Tusind tak, fordi du vælger at bruge din tid og energi herinde hos mig.